Vi er ude i Høstborgbøk i dag, og vi har lige 2 hjælpere med. Sofie og Anders. Og en 3. hjælper. Han er over at køre korn. Kasper, han kører med kornvognen i dag. Kasper, der kører fra. Og så han hedder dig. Og hvem er det, der kører mig, Tasker? Far. Ja. Og hvem er det, der har drikket sodavand?